Velkommen til denne særlige julehistorie på dansk. I denne video hører du en lang og rolig fortælling om julemanden, Nordpolen og julens magi. Samtidig lærer du dansk på A2-niveau, helt afslappet og uden pres. Historien er til alle, der vil styrke deres dansk og samtidig lytte til noget behageligt. Du kan lytte aktivt eller bare lade sproget flyde ind. Undervejs forklarer jeg vigtige ord og udtryk. Mange handler om jul og vinter, for eksempel sne, kulde eller gave. Men jeg forklarer dig også en hverdagsord, som ikke har med vinter at gøre, så dit dansk bliver sikkert. Du behøver ikke skrive noget ned eller lære udenad. Lyt blot og følg fortællingen. Historien bygger på den kendte julefortælling om julemanden, men bliver fortalt mere detaljeret og får små eventyrelementer. Sætningerne er enkle og klare, så du kan forstå alt. Før vi rigtig begynder at forklare dig det første ord. Ordet er eventyr. Et eventyr er en særlig historie. I et eventyr sker der ofte ting, som ikke er helt virkelige. Der findes magi, særlige figurer og en egen verden. Eventyr bliver ofte fortalt roligt og langsomt. Nu begynder vores rejse. Vi rejser til et meget koldt sted med masser af sne og is. Et sted, hvor lys og ro er vigtige, og hvor julen har en helt særlig betydning. Vores rejse fører os til Nordpolen. Nordpolen ligger langt mod nord i verden og er et sted af sne, is og ro. Næsten hele året er alt hvidt. Sneen dækker landet som et stort, blødt tæppe. Når man står der, føles verden langsommere. Lyde er stille, bevægelser er rolige, og tiden virker mindre vigtig. Himlen er ofte klar, og luften er kold, men behagelig. Når man trækker vejret dybt, mærker man straks, hvor frisk luften er. På Nordpolen lever man i harmoni med naturen. Alt følger en rolig rytme. Om vinteren er der særligt stille der. Solen viser sig kun kort eller slet ikke. Til gengæld bringer mørket noget andet med sig. På himlen dukker der nogle gange et blidt lys op, som bevæger sig langsomt. Det svæver over isen og skinner i bløde farver. Dette lys kaldes nordlys. Nordlys er et naturligt lys på himlen, som især ses i meget kolde områder. Mange mennesker oplever dette lys som roligt og næsten magisk. Under himlen ligger store flader af is. Isen skinner i det svage lys og virker endeløs. Længere borte står små huse af træ. De hører til julemandens landsby. Husene står tæt sammen for at beskytte sig mod kulden. Røg stiger fra skorstene og forsvinder langsomt i luften. Inde i husene brænder ild, og man mærker, at der er liv. Bag ruderne bevæger skygger sig. Nisser går fra rum til rum, bærer kasser, griner stille og taler sammen. Selvom det er koldt udenfor, føles Nordpolen ikke tom. Der er lys overalt. I vinduerne skinner det varmt og blødt. Dette lys giver en følelse af tryghed. Folk og nisser her kalder denne følelse hygge. Hygge betyder, at man føler sig godt tilpas og tryg, selvom det er koldt eller mørkt. Præcis denne følelse hviler over hele landsbyen. Nordpolen er ikke et sted med travlhed. Ingen har travlt. Alting har sin tid. Nisserne arbejder roligt og koncentreret. De ved, at julen nærmer sig, men de ved også, at godt arbejde kræver ro. I denne stille vinterverden begynder historien om julemanden. En historie fuld af varme, selv om den starter på et af jordens koldeste steder. Julemanden har levet meget længe på Nordpolen. Ingen ved præcist, hvor gammel han er. Nogle siger, han er lige så gammel som de første vintre der. Andre tror, han bare altid har været der. Han er høj, har et hvidt skæg og venlige øjne. Når han ler, lyder det roligt og varmt, næsten som en pejs. Hans tøj er tykt og rødt, så han kan holde kulden ude. Men vigtigere end hans udseende er hans væsen. Julemanden er rolig, tålmodig og opmærksom.
Han lytter godt og tager sig god tid til andre. Hver morgen står julemanden tidligt op. Han starter dagen med at kigge ud af vinduet. Han ser på sneen, på himlen og på landsbyen. Derefter drikker han en varm te og sætter sig ved sit store træbord. Der ligger breve fra hele verden. Børn fra mange lande skriver til ham. I brevene fortæller de om deres ønsker, om deres år og om deres små bekymringer. Julemanden læser hvert brev meget omhyggeligt. Omhyggeligt betyder, at man gør noget med stor opmærksomhed og uden hast. For ham er hvert brev vigtigt. Mens han læser, skriver han små noter. Han tænker på hvert barn. Han spørger sig selv, hvad der kan glæde barnet, og hvad det måske lige nu behøver. Det er ikke altid legetøj. Nogle gange er det mod, nogle gange håb eller en følelse af tryghed. Julemanden ved, at gaver kan have mange former. Derfor tager han sin opgave meget alvorligt. Alvorligt betyder her ikke strengt, men ansvarligt. Når julemanden går gennem landsbyen, hilser nisserne ham venligt. Han kender alle ved navn. Han spørger til arbejdet, til familien og til deres velbefindende. Velbefindende er et ord for, hvordan man har det, altså om man føler sig godt eller skidt. Julemanden interesserer sig oprigtigt for andre. Det gør ham til en særlig leder. Om aftenen sætter han sig ofte ved ilden og tænker. Han tænker på verden, på mennesker og på den kommende juleaften. Han ved, at en lang rejse venter. Alligevel føler han ingen stress. Han stoler på nisserne, på rensdyrene og på de mange års erfaring. I denne ro ligger hans styrke, og netop fra denne ro begynder julens magi at vokse. Nisserne har levet på Nordpolen i meget lang tid. De er mindre end mennesker, men meget dygtige og opmærksomme. Deres landsby ligger ikke langt fra julemandens hus. Der står mange små værksteder af træ. I disse værksteder arbejder nisserne hver dag. De bygger legetøj, tjekker lister og forbereder alt til jul. De arbejder roligt og koncentreret. Hver nisse kender sin opgave præcist. Ingen råber, ingen løber. Alt følger en fast rytme. Om morgenen mødes nisserne først til fælles morgenmad. De sidder ved lange borde, drikker varme drikke og taler om dagen. Derefter begynder arbejdet. Nogle nisser saver træ, andre maler legetøjsfigurer, andre kontrollerer ønskelisterne. En ønskeliste er en liste med ting, som nogen ønsker sig. Nisserne tager disse lister meget alvorligt. De ved, at bag hvert ønske står et barn. I værkstederne hører man stille lyde. Man hører bank fra værktøj, raslen af papir og nogle gange stille latter. Nisserne arbejder gerne sammen. Samarbejde betyder, at man sammen arbejder mod et mål. Hvis en nisse har brug for hjælp, kommer en anden straks til. Ingen bliver efterladt alene. Denne følelse af fællesskab er meget vigtig for dem. Julemanden besøger værkstederne regelmæssigt. Han ser nisserne arbejde og lytter til dem. Hvis der er et problem, taler de roligt om det. Problemer bliver her ikke løst hurtigt eller højt, men med tålmodighed. Tålmodighed betyder, at man kan vente og forblive rolig, selv når noget tager tid. Man mærker denne tålmodighed overalt i landsbyen. Om eftermiddagen holder nisserne ofte en kort pause. De går udenfor, ind under den kolde luft og ser op mod himlen. Det hjælper dem med at samle ny energi. Derefter arbejder de videre, til det bliver aften. Når lysene slukker i værkstederne, falder roen på. Nisserne går hjem, spiser sammen og fortæller hinanden historier. Sådan slutter en normal dag på Nordpolen, og med hver dag kommer julen lidt nærmere. Det største værksted på Nordpolen ligger midt i landsbyen. Det er gammelt, solidt og bygget af løstræ. Når man åbner døren, mærker man straks varme. Inden dufter der af træ, maling og varm te. Overalt står der hylder med legetøj, værktøj
og små kasser. Hver hylde er ordentlig, for orden er vigtig for nisserne. Orden betyder, at alt har sin faste plads. I værkstedet arbejder mange nisser samtidig. Hver har et eget bord og en bestemt opgave. Nogle nisser samler legetøj. Andre tjekker, om alt virker godt. De trykker på knapper, drejer hjul og bevæger små figurer. Hvis noget ikke virker, bliver det straks repareret. Ingen ønsker, at et barn får en ødelagt gave. På en stor væg hænger et ur. Det viser ikke kun tiden, men også dagene til jul. Hver morgen ser nogen på det og tæller stille med. Alligevel arbejder ingen hektisk. Hektisk betyder, at man arbejder meget hurtigt og nervøst. I værkstedet er det anderledes. Nisserne ved, at godt arbejde kræver ro. Julemanden kommer ofte forbi og står et øjeblik stille. Han ser nisserne arbejde og smiler. Nogle gange giver han ros. Ros er et positivt ord, som viser, at man synes noget er godt. Nisserne bliver glade, for de arbejder ikke for sig selv, men for andre. Når dagen nærmer sig slutningen, bliver der roligere i værkstedet. Nisserne rydder deres borde, slukker lysene og lukker dørene. De færdige gaver ligger sikkert pakket i store kasser. De venter tålmodigt på deres rejse rundt i verden. Udenfor falder der stille ny sne. Nordpolen falder langsomt til ro, mens værkstedet allerede tænker på den store nat, som snart kommer. Bag landsbyen, der hvor sneen er særlig dyb, lever julemandens rensdyr. De er stærke, rolige og vant til kulden. Deres pels er tyk og beskytter dem mod den iskolde vind. Rensdyrene bevæger sig langsomt og sikkert over sneen. De kender Nordpolen godt og føler sig hjemme der. Hver morgen bliver de hilst og passet af nisserne. De får frisk foder og varmt vand. Bagefter hviler de eller løber sammen over de brede områder af sne og is. Rensdyrene er ikke bare dyr. De er en vigtig del af julerejsen. Hvert rensdyr har sin egen personlighed. Nogle er rolige og opmærksomme, andre nysgerrige og legesyge. Men alle har én ting til fælles. De stoler på julemanden. At stole på betyder, at man føler sig tryg og ved, at nogen passer på en. Denne tillid er vokset gennem mange år. Særligt vigtigt er førerrensdyret. Det løber helt forrest, når slæden flyver. Førerrensdyret kender vejen, selv når det er mørkt eller sner. Det forbliver roligt, selv når vinden er stærk. De andre rensdyr følger det uden frygt. De ved, at de når målet sammen. I ugerne før jul træner rensdyrene regelmæssigt. De trækker slæden over sneen, først langsomt, så hurtigere. Nisserne ser nøje på dem imens. De sørger for, at rensdyrene forbliver sunde og får nok pauser. Pauser er vigtige, så man får ny energi. Ingen på Nordpolen bliver presset for hårdt. Om aftenen står rensdyrene ofte tæt sammen. Så beskytter de hinanden mod kulden. Julemanden kommer nogle gange hen til dem. Han lægger en hånd på deres hals og taler stille til dem. Han takker for deres hjælp og deres tålmodighed. Tålmodighed betyder at vente roligt og ikke blive urolig. Rensdyrene forstår måske ikke hvert ord, men de mærker roen og venligheden. Når stjernerne viser sig på himlen, bliver der stille hos rensdyrene. De lægger sig i sneen og hviler. De ved, at en særlig nat snart kommer. En nat, hvor de flyver gennem himlen og gør mange børn glade. Og mens de sover, vokser glæden ved den store rejse, som venter. Julemandens slæde står i en stor hal af træ og sten. Den er gammel, men meget velholdt. Træet er glat og mørkt, og mæderne skinner i lampelyset. Mæderne er de lange, buede dele under slæden, der glider over sne og is. Mange nisser arbejder jævnligt på denne slæde. De gør den ren, tjekker hver del og sikrer, at alt er klar. For dem er slæden mere end et køretøj. Den er en vigtig del af juleaften.
Ved første blik ser slæden enkel ud, men den rummer stor erfaring. Gennem mange år er den ændret og forbedret. Den er let, men også meget stærk. Den kan bære tunge gaver og stadig bevæge sig roligt. Rører man den, mærker man kulden fra metallet og varmen fra træet. Denne blanding gør den særlig. I hallen er der oftest stille. Man hører kun dæmpede skridt og blidt klink fra værktøj. Klink er en lys, svag lyd, når metal rører metal. Nisserne taler lidt, for de arbejder koncentreret. Alle ved, hvad der skal gøres. Nogle tjekker mederne, andre spænder ramme eller ser på de store sække med gaver. Julemanden går ofte ind i hallen og vandrer langsomt rundt om slæden. Han lægger hånden på træet og lukker øjnene et kort øjeblik. For ham er slæden fyldt med minder. Han tænker på tidligere julenætter, på lange ture over byer og landsbyer, på stille huse og lysende vinduer. Når alt er tjekket, skubbes slæden tilbage på sin plads. Der venter den, rolig og tålmodig. Tålmodig betyder, at man kan vente uden uro, selv før noget vigtigt. Ingen skynder her. Alle ved, at det rette øjeblik vil komme. Udenfor falder sneen stille. Natten er klar, og stjernerne står højt på himlen. Inde i hallen er alt klar. Slæden venter på rensdyrene. Rensdyrene venter på julemanden. Og julemanden ved, at øjeblikket snart kommer, hvor alt bevæger sig. Endnu er der ro. Men denne ro er fuld af forventning. Den er som et dybt åndedrag lige før den store rejse begynder. Langsomt sænker den særlige nat sig over Nordpolen. Himlen er mørk og klar, og stjernerne lyser stærkt. I landsbyen slukker lysene et efter et. Nisserne bevæger sig stille, som om de ikke vil forstyrre roen. Alle ved, at nu kommer et vigtigt øjeblik. I den store hal åbnes dørene, og kold luft strømmer ind. Slæden står klar, rolig og fast på gulvet. Rensdyrene bliver ført ind et efter et. Deres ånde stiger som skyer, og hårene rammer blidt gulvet. De er rolige, men opmærksomme. Man mærker deres koncentration. Koncentration betyder, at hovedet er helt fokuseret på én ting. Nisserne spænder rammen og tjekker alt en sidste gang. Ingen taler højt. Ord er nu ikke nødvendige. Julemanden træder ud af skyggen. Han bærer sit røde tøj og virker rolig og sikker. Han står et øjeblik og ser sig omkring. Hans blik går over nisserne, rensdyrene og slæden. Så nikker han langsomt. Tegnet betyder, at alt er klart. Nisserne træder et skridt tilbage. Julemanden stiger op på slæden og sætter sig på sin plads. Han lægger hænderne roligt på siden og trækker vejret dybt. Et kort øjeblik er alting stille. Ingen vind, ingen lyd, kun denne særlige ro. Så løfter julemanden hovedet og siger et stille ord til rensdyrene. Det er ikke en ordre, men en invitation. Rensdyrene spænder musklerne. Man ser deres kroppe bevæge sig, klar til start. Slæden begynder langsomt at rulle. Først glider den bare over gulvet, så bliver den lettere. Sneen under mederne løsner sig, og slæden letter. At lette betyder, at noget forlader jorden og går opad. Langsomt stiger slæden op i himlen. Under den bliver Nordpolen mindre. Lysene i landsbyen ligner små stjerner i sneen. Julemanden ser en gang tilbage. Så vender han blikket fremad. Foran ham venter en lang rejse. Højt over skyerne bliver luften mere stille. Slæden glider roligt gennem natten. Under den ligger lande, have og byer. I mange huse brænder stadig lys. Folk sidder sammen, taler stille eller sover allerede. Julemanden ved, at denne nat er noget særligt for mange. Slæden flyver videre, båret af ro, erfaring og tillid. Rejsen er begyndt. Og mens Nordpolen forsvinder bag ham, starter for verden årets stilleste og vigtigste nat.
Slæden glider roligt gennem den kolde natluft. Under den passerer byer, landsbyer og marker. Fra oven ser alting anderledes ud. Gaderne virker stille, husene små og pæne. I mange vinduer brænder stadig lys. Lyset er varmt og blødt og viser, at folk er vågne eller finder ro. Julemanden ser opmærksomt ned. Han genkender mønstre, tage og haver. Han kender verden godt, for han rejser i tankerne gennem den hver nat. I en by flyver slæden langsomt lavere. Høje bygninger står tæt ved siden af hinanden. På gaderne er der næsten ingen trafik. Trafik betyder bevægelse af biler, busser eller mennesker. Nu ses næsten intet af det. Byen virker fredelig. På altaner ligger små lag sne. På nogle tage sidder fugle tæt sammen for at holde varmen. Julemanden styrer slæden videre. Han flyver over en stille park og over en flod, som ligger mørk og glat under ham. Månen spejler sig i vandet. At spejle betyder, at man ser et billede i vand eller på en glat flade. Julemanden smiler kort. Han ved, at mange elsker denne nat, selv når de sover. I en lille landsby lander slæden stille på et tag. Sneen dæmper hver lyd. At dæmpe betyder, at en lyd bliver svagere. Julemanden bevæger sig roligt. Han vil ikke vække nogen. Han tager en sæk med gaver og stiger forsigtigt ned fra slæden. Taget er koldt, men sikkert. Gennem skorstenen kommer han ind i huset. Inde er der varmt. Et træ står i stuen, pyntet med lys og kugler. På gulvet ligger tæpper, og alt virker roligt og ordentligt. Julemanden sætter gaverne forsigtigt ned. Forsigtigt betyder, at man gør noget roligt og blidt. Han ser sig kort omkring og mærker stedets særlige stemning. Derefter går han tilbage til slæden. Rensdyrene venter tålmodigt. Uden ord ved de, hvad der skal ske. Slæden letter igen og flyver videre. Hus efter hus, by efter by. Overalt er det forskelligt, og alligevel føles alt forbundet. Mens slæden fortsætter, tænker julemanden på menneskene. På deres håb, deres bekymringer og deres små glæder. Han ved, at ikke alle gaver skal være store. Nogle gange er det kun et tegn på, at nogen tænker på en. Netop det gør denne nat så særlig. Slæden flyver videre gennem natten, indtil julemanden ser et lille hus i udkanten af en by. Det står alene, lidt væk fra de andre huse. Kun et vindue lyser endnu. Julemanden føler, at dette sted er vigtigt i nat. Han giver rensdyrene et stille tegn, og slæden synker langsomt lavere. Bevægelsen er rolig og sikker. Snart står slæden stille på taget. Huset er gammelt, men velholdt. Sne ligger jævnt på teglene, der høres ingen lyd. Julemanden tager en lille sæk og klatrer forsigtigt ned. Inde i huset er det varmt, men meget stille. I stuen brænder kun en lille lampe. Ved siden af står et bord med nogle bøger og en kop, der er blevet kold. I et af værelserne sover et barn. Det ligger roligt i sengen, indhyllet i et tæppe. Indhyllet betyder, at man er omgivet og beskyttet, for eksempel af et tæppe eller en frakke. Julemanden står et øjeblik og ser på barnet. Han ser det rolige ansigt, den jævne vejrtrækning. Dette barn har ikke skrevet en lang ønskeseddel. Det har kun sendt et kort brev med få ord. I brevet handlede det ikke om mange gaver. Barnet skrev om et svært år. Om dage, der ikke var lette. Om øjeblikke, hvor det følte sig alene. Julemanden husker præcis disse ord. Han ved, at nogle ønsker er stille og ikke fylder meget. Han lægger en lille gave ved siden af sengen. Den er omhyggeligt valgt. Ikke stor, ikke larmende, men fuld af betydning. Betydning er det, der gør noget vigtigt inde i hjertet. Derefter giver han også noget usynligt. En følelse af varme. En følelse af håb.
Før han går, bliver julemanden stående et øjeblik. Han hører barnets rolige åndedræt og mærker stilheden i rummet. Denne stilhed er ikke tom. Den er fuld af beskyttelse. Han nikker langsomt, som om han bekræfter noget. Så vender han sig om og forlader stille værelset. Udenfor venter slæden. Rensdyrene løfter hovederne, da julemanden vender tilbage. Uden hast sætter han sig på sin plads. Slæden stiger igen op i natten. Under ham bliver det lille hus mindre, men det han efterlod forbliver. Mens slæden flyver videre, tænker julemanden over, hvor forskellige ønsker kan være. Nogle er høje og klare, andre er stille og dybe. Og i denne nat har alle plads. Natten skrider videre frem. Slæden har nu været på vej i lang tid. Under den ligger der stadig færre lys. Mange huse sover allerede. Julemanden sidder roligt på sin plads og ser frem. Rensdyrene flyver jævnt og sikkert. Deres bevægelser er rolige, næsten som en fælles vejrtrækning. Man mærker, at det største arbejde er gjort. Langsomt ændrer landskabet sig under slæden. Byerne forsvinder, lysene bliver sjældnere. I stedet ser man igen store flader af sne og is. Vinden bliver koldere, luften klarere. I det fjerne viser et kendt lys sig. Det er Nordpolen. For julemanden føles dette syn velkendt. Velkendt betyder, at man kender noget godt og føler sig tryg der. Slæden synker langsomt lavere. Rensdyrene bliver mere rolige, som om de ved, at de snart er fremme. Landsbyen ligger stille under himlen. Nogle få lys brænder endnu. Nisserne er vågne og venter. De står sammen, indhyllet i varmt tøj og ser op. Da de ser slæden, smiler de. Blidt lander slæden på sneen. Ingen høj lyd høres. Nisserne går nærmere og hilser på rensdyrene. De lægger tæpper om dem og fører dem roligt til deres pladser. Julemanden stiger af slæden og står et øjeblik stille. Han ser op mod himlen derefter på landsbyen. Indeni breder der sig en følelse, man kalder tilfredshed. Tilfredshed betyder, at man er rolig indeni og mærker, at noget lykkedes. Han ved, at ikke alt kan være perfekt, men han ved også, at han gav alt, hvad han kunne. Og det er nok. Nisserne begynder at tale stille. De spørger ikke meget. De kan se på julemanden, hvordan natten var. Han nikker til dem. Mere behøves ikke. Sammen bringer de slæden tilbage i hallen. De store sække er tomme. Det er et godt tegn. Rensdyrene hviler. De står tæt sammen og lukker langsomt øjnene. Julemanden går gennem landsbyen tilbage til sit hus. Sneen knirker stille under hans støvler. Knirke er en svag lyd, der opstår, når man går på tør sne. Inde i hans hus er der varmt. Han tager tøjet af, sætter sig ved bordet og drikker en sidste te. Udenfor begynder morgenen langsomt. Himlen bliver lysere. En lang nat slutter. Og med den en rejse, der igen har vist, hvorfor julen er mere end bare en dag. Morgenen på Nordpolen begynder stille. Landsbyen ligger rolig under den lysere himmel. Julemanden sidder ved vinduet og ser ud. Natten er forbi, men dens virkning bliver. Han tænker ikke på gaver eller på flyveveje. Han tænker på det, som gør denne nat speciel. Julen er for ham ikke et enkelt øjeblik, men en følelse, der vokser langsomt. I mange dele af verden begynder dagen nu. Mennesker vågner, børn løber ind i stuer, voksne bliver liggende et øjeblik. Men jul består ikke kun af det, man ser. Den består af opmærksomhed. Opmærksomhed betyder, at man virkelig kigger og lytter. Julemanden ved, at netop det ofte mangler. Og derfor er denne nat så vigtig. Julen minder om at blive langsommere. Ikke alt skal ske med det samme. Ikke alt skal være perfekt. Det er nok at være til. For andre og for sig selv.
Julemanden har lært gennem årene, at små handlinger ofte betyder mere end store ord. Et roligt blik, et stille øjeblik, et tegn på nærhed. På Nordpolen begynder nisserne langsomt at rydde op. De taler stille og bevæger sig roligt. Ingen er trætte i hjertet. De føler, at deres arbejde gav mening. Mening betyder, at noget har indre værdi og er vigtigt. Dette arbejde var ikke kun for en dag. Det var for minder, som varer længe. Julemanden rejser sig og går gennem sit hus. Han lægger ting tilbage på deres plads. Han lukker døre og åbner et vindue for frisk luft. Han ved, at en roligere tid nu begynder. En tid uden store opgaver. Men også denne tid er vigtig. Den hører til balancen. Balance betyder, at ting står i det rette forhold. Arbejde og hvile. Giv og modtage. Han tænker på de børn, han har besøgt. På husene, der var stille. På de stille ønsker, der ikke fik plads på lange lister. Disse ønsker bærer ofte mere vægt end alt andet. Vægt betyder her ikke tung, men vigtig. Julen er ikke larmende. Den presser sig ikke på. Den er stille. Den viser sig i øjeblikke, man let kan overse. Netop derfor må man blive rolig for at mærke den. Julemanden ved, at hans opgave ikke slutter, når natten er forbi. Den lever videre i det, mennesker gør ud af den. Udenfor falder sne igen, let og jævnt. Nordpolen finder tilbage til sin rolige rytme. Og mens julemanden står et øjeblik mere ved vinduet, ved han, at denne ro måske er den største gave af alle. På Nordpolen er der igen blevet stille. Sne ligger uberørt på stierne, og landsbyen virker, som om den tager en dyb indånding. Julemanden sidder i sin lænestol og ser ind i den rolige ild i kaminen. Flammerne bevæger sig langsomt og jævnt. De giver varme og lys uden at larme. I denne ro tænker julemanden på alt det, der var, og på det, som endnu kommer. Julen er forbi, men følelsen bliver. Den bliver ikke kun på Nordpolen, men overalt i verden. I små øjeblikke, i venlige ord. I tanker, man ellers måske ikke har. Julemanden ved, at historier hjælper med at bevare disse følelser. Historier minder os om, hvad der er vigtigt. Også dette eventyr er en sådan historie. Det fortæller ikke kun om rensdyr, sne og en slæde. Det fortæller om tid. Tid, man tager sig. Tid, hvor man lytter. Tid, hvor man ikke behøver at være perfekt. Julemanden har lært, at netop denne tid er kostbar. Kostbar betyder, at noget er meget værdifuldt og bør behandles godt. Udenfor begynder dagen langsomt. Et blidt lys ligger over isen. Nisserne sover endnu, og også rensdyrene hviler. Alt har sin plads. Alt har sin stund. Julemanden rejser sig, slukker ilden og ser endnu en gang ud over det hvide landskab. Han ved, at mange mennesker hører denne historie, måske en rolig aften eller i et stille øjeblik. Måske lytter de bare. Måske tænker de efter. Begge dele er fine. Man behøver ikke altid gøre noget. Nogle gange er det nok blot at være til. Med denne tanke slutter vores rejse til Nordpolen. Julemandens historie fortsætter hvert år igen og igen. Men nu må alt blive stille. Billederne må langsomt blegne. Ordene må blive svagere. Jul er ikke et mål. Den er en vej. En vej af ro, opmærksomhed og små handlinger. Mens sneen fortsætter med at falde, og Nordpolen holder sin rytme, slutter dette eventyr, som det begyndte. Stille, roligt og fuld af varme.